hurtigt Midtjyllands-spil her. Paulinho. Tid til at slå indlægget. Ligger også glimrende. Det går helt fast. Får vi ikke helt opfyldt med her i den her situation. Men den der bold, der gik lidt fantastisk bold, han sender ind Paulinho. Og to. Altså... Og det er debutscoring af to. De leder efter nier. De har fået nier, Stig Tøfting. Ja, og ved du hvad? Om, jamen, hvad er der med dem på udebanen? Fordi der har jo været et kæmpe forskel. To! Prikker den ind! Ja. Og så... Ja, han ligner en ganske habil afløser for sidste sæsons topscorer. Og en mulig holde nullet. Og selvfølgelig scorer to for tredje kamp i træk. Det er jo helt vanvittigt. Stemme. Viborg. 4 mål vil nok definitivt lukke kampen fuldstændig her. Olsson tøver lidt mere for afsluttet, men det gør to ikke! Det er godt sparket ind, og nu får vi en perfekt vinkel her for at se, om han er kommet en kende for langt frem. Det er det. Det er han. Jeg tror, der er offside. Den skal selvfølgelig. Han lægger noget langt hjørne. Det er kanonmål igen. Ja, det er lige første gang, så jeg kigger lidt på. Det var om to. Han var kommet lidt for langt frem. Det ser ikke sådan ud. Og Sydgøren med. 2 mål. Der fik du den. Der fik jeg den. Det kan også sparke. Tværsgaard smider så lige præcis bolden væk her. 2 mod 2 situation. Cho sparker med venstre. For FC Nordsjælland i dag. Tværsgaard en kæmpe fejl. Og det er en af de første fødder, Cho har sat rigtigt i den her kamp. Listes førsteplads. Sæsonmål nummer 11. Og Midtjylland. Ja, de øjner point nu, og de gør det med en grad af realisme i behold. Det er første gang, han gør det. Ja, der skyder han sig op på Superligaens topscorerliste. Gigantisk gyser her på... Jeg fører den frem. Ja, 4 mod 4. Det er et øjeblik i forhold til Nikolaj Poulsen, men han skal jo bare gøre det. Ja, det er altså ikke meget, han bliver forstyrret af Nikolaj Poulsen, vil jeg sige. Midtjyllands topscorer i øvrigt. Og det her, det er jo en... Det blev i hvert fald til ingenting, og den takker han for Cho. Men indlægget i sig selv er jo ikke farligt. Jeg ved ikke, om man lige... Og Cho gør det til 1-0. En kæmpe kiks af Bigger Farrell. Og Kielrik lige fyldt 18 år. Og han kan blive der lidt af en helt, hvis han piller den her. Ja, må ikke. Og han skal stå over for en sydkoreansk. Ja, velkommen. To her. Lange tilløb. Og han lægger den midt i målet. Uden at score, siden han gjorde det imod OB. 2-0 til FC Midtjylland. Lynhurtigt. FC Midtjylland i en position, hvor de bliver
meget, meget svært for Hvidovre at hente. Glimrende billeder her, der... Det er sikkert sparket ind af Tjol. Ja, straffespark han sætter ind, så tæller det jo også på målkontoen, hvor han ikke har været for flittig i nyere tid. Men her slår han så til og bringer... Der laver sit 6. sæsonmål. Og så godt for ham at komme tilbage på tavlen, selvom det langsomme, nærmest lavet tilløb. Cho sætter fart på og sætter den også ind. 3 mål på hjemmebane mod Vejle, sådan har det været i mange år. Og Cho sætter. Det var noget, de kunne bruge til noget i Herning at se deres koreanske kassen til 3-0 for FC Midtjylland og et helt almindeligt tilløb. Og så... Tilbage for FC Midtjylland. Men det er også 2 rigtig fine chancer. Rigtig fedt med Papilløtter med den aflevering her. Timingen, ikke mindst med venstre ben op her. Og så skal der love for, at det kort målhjørne. Hold da op, det er flot. Stadion blev vagt til live igen. Ja, den skal lige tjekkes for... Ja, forfejl her. Kæmpe chance. Der er ikke nogen grund til at spille sådan en presset bold her. Jeg ser ikke, den er upræcis. Så slår sådan en lang bold. Vi så før, hvor dygtig han er. Ude her til Midtjylland, der kommer foran efter en. Løsel med lang bold frem efter mod Cho. Lang bold for Løsel. Sigter selvfølgelig efter Cho. Bag må han. Jeg ved ikke, han går slet ikke ind i duel. Fik betalt den første duel. Cho rigtig fint. Sørensen, der aldrig nogensinde må komme på den bold. Så simpelt og enkelt, ja. Og så hætter den videre ind i straffeltet. Det er enkelt, ja. Men hamrende skarpt udført af FC Midtjylland. Det må vi også sige.